Thank you.
morgon. Vi vil gerne vise jer lidt om, hvad der er, vi render og laver, når vi slås. Vi har skildpadder med, tydeligvis. Og sådan, når vi slås, så prøver vi sådan at få det til at være en flydende ting. Og derfor er det ikke nemt at se, hvad der sker. Så vi har sådan lidt nogle målzoner, vi arbejder med. Fjols, kom lige herover. Jeg vil lige starte med det spyd her. Det har en målzone, der hedder torso, lige med skridtet. Det er der, hvor han må ramme. Og hvis han rammer, jamen, så skal jeg anerkende det at være død. For det er lidt... Det er rigtigt. Det er rigtigt. Den allerstørste, jeg har fået fat i, er faktisk godt med mig, fordi jeg er kommet. Det er meget Yeah.
Han fløj nede på den høje, han valgte så bare at blive væk. Det må jeg gerne.